Jannik og hans gode skib Nordlyset forlod Danmark for snart 2 år siden for at tage på jordomsejling. De har på nuværende tidspunkt sejlet ca. 20.000 sømil og er nået om på den anden side af jorden, nemlig Australien. Det her er beretningen om, hvordan det er at sejle rundt langt væk hjemmefra, men i høj grad også om en anderledes hverdag, hvor alt foregår i fællesskab. Vi tager jer med på vores eventyr og deler både opture og nedture. Fra Hook Island gik turen til Hook Reef i følgeskab med 5 andre både. I denne episode ligger vi for anker på revet, hvor vi får tiden til at gå med masser af snorkling, dykning og harpunering. Efter 6 timers sejlads ankom vi til Hook Reef. Her brugte vi noget tid på at finde et roligt sted at lægge anker. Det indebar blandt andet en tur i kanalen mellem Hook og Hardy Reef. Mellem 2 revpassager er der utrolig meget strøm, da vandet her er meget dybere end inde bag revet. Det kan gøre det svært at styre skibet, da tidevandet laver strøm, som trækker i skibet. Derfor var der stor koncentration fra hele mandskabet, som var placeret på hver sine udkigsposter for at holde øje med revene og give informationen videre til kaptajnen. Ja. Du siger bare nu. Skal jeg dreje nu? Det blev lidt ekstra interessant, da en af de andre både sejlede meget tæt på Nordlyset. Med hjælp fra alle mand lykkedes det at finde et godt ankerspot inde mellem revene og boomies, og heldigvis uden at nogen af bådene ramte rev. Traditionen tro blev de nye introduceret til tillæggeren, som vi nød ude på stævnen. Straks efter var Astrid allerede i gang med harpuneringen, og det blev i denne omgang til en hummer og en revfisk. Jeg ved ikke, riven der sakker de den bare. Der gjorde vi altid bare det, at vi hakkede dem på midten. Det er derfor, jeg synes, at Jeg hakkede den på midten, ikke? Ej, det føles som kylling, ja. Jeg håber, det er lidt mere lækkert end kylling. Inden vi var færdige med at pille hummeren, kom Astrid allerede tilbage med dagens anden fangst. Nej. Og hvad er det der? Er det... Jeg kan lige kigge. Op, altså. Ja, jeg har fat i den her. Okay, skidt. Jeg lige have den. Jeg tror, jeg skulle i det samme hul. Ej, hvor er du vild. Og så holder du rigtig godt fat i den, når du dræber den. Altså her? Ja. Kan jeg få en spidser og kniv? Nej, fordi den knækker altid spidsen på den. Det er derfor, vi ikke har nogen med spidser. Hvor er det bare her? Ja. Det var det. Her fremviser Astrid stolt dagens fangst. Er det der fra hummeren? Ja. Jannik leder efter vores nyfangede revfisk i vores fiskebog. Man skal nemlig altid være forsigtig, når man fanger og spiser revfisk, da de kan indeholde gift, som man kan blive utrolig syg af. Fandme lækkert med hummer. Og fisk. Også fisk. Men hummer er bare first. Ja. For os. Efter en vellykket sejlads og fangst, nød vi solnedgangen inden morgendagens arbejdsdag. Dagens opgaver bød blandt andet på at fjerne roer fra bunden af båden. Roer er små krabstyr, der vokser på skroget af båden, og som tager noget af farten, og derfor er vi ikke interesseret i at have dem.
Det er et udmattende job at arbejde under vand med ildflaske på ryggen, når man ikke er vant til det. Så her får Jana hjælp til at komme af med udstyret efter dagens arbejde. Frida og Freja har imens fået til opgave at polere fribordet, så det kan blive hvidt og flot igen. Rimo og Diana havde kastet sig over et lidt længere projekt, som bestod i at sy et cover til vores gummibåd. Vi bruger vores gummibåd rigtig meget, og derfor kan det ikke undgås, at den bliver slidt. Det yderste lag gummi var faldet af de fleste steder, og for at undgå, at den bliver slidt helt i bund, så der går hul i gummibåden, er det nødvendigt med et beskyttelsescover. Da dagens opgaver var færdiggjort, blev der heldigvis også tid til et dyk. Det var et spændende dyk, hvor vi svømmede gennem store stimer af fisk. Dem, som ikke dykkede med flaske, prøvede i stedet kræfter med snorkling og harpunering. Samme aften havde vi budt alle de andre både over til os, for at lære dem lidt bedre at kende. Fællesskab med andre både er en stor del af vores tur, og derfor noget vi vægter meget højt. Og som altid gik der ikke lang tid før, at alle skipperne havde fundet sammen, og snakken gik på sejlads. Efter nogle hyggelige dage ved Hook Reef sammen med de andre både, blev det tid til at sige farvel, og turen herfra gik hver vores vej. Efter morgenkaffen satte vi kursen mod Fitzroy Island. Ankeret blev taget op, vejret var godt, bølgerne rolige og stemningen helt i top. Den gode stemning fortsatte, da vi fik dagens første bid på krogen. Når der er bid, skynder vi os altid at tage sejlet ned, da det sænker vores fart, og på den måde gør det nemmere at hive fisken ind. Bare altid gå på midten af maven, fordi alle andre steder de er større. Den rev virkelig. Jeg tror også, at der kom lidt panik i, at vi ved, at den var så stor. Denne gang var det Fridas tur til at filetere sin første fisk. Den var alligevel op, inden man blev nødt til at tage spolen ret højt, den lige pludselig stak af med al linen. Ja. Okay, og så bare hive indholdet. Skal vi gå lidt mere? Det kaster du bare ud over. Hvis du vil, så må du gerne sætte dig bagbord. Lidt mere bagbord. Det er så fint, så kan du hænge den op deroppe. Det er sjoveste højde.
Se med igen i næste uge, hvor kursen er sat mod Fitzroy Island. Her holder vi noget af en piratfest, får besøg af politiet og holder dansefest i regnvejr på vej mod Keynes. Jeg vender til